Hej, jeg hedder Carsten Lauritsen. Jeg arbejder som vicevært og synsmand. I mit daglige arbejde som vicevært, jamen der bruger vi matematik til mange ting. Når vi ser på, at vi er inde og syne lejlighederne, jamen så starter vi med at udføre en synsrapport, hvor vi kan se, hvad der skal laves ved lejlighederne, hvad fraflytter skal betale for, og eventuelt hvad selskaberne skal betale for. Så der måler vi lejligheder ved enkelte rum op, jamen hvor store er de forskellige vægge, det samlede vægareal i et rum, hvor store er gulvarealet i et rum, hvor store er vinduerne. Så når man har målt alle rummet op, så lægger vi tallene sammen. Så kan vi bestille maleren og sige, jamen vi har 63 kvadratmeter bolig, og du skal forvente, at du skal have måske 20-25 liter maling med. Hvis vi renoverer en lejlighed også, så laver vi selv et simpelt beskrivelse til håndværkeren. Jamen, de er de ting, ønsker vi priser på. Enten vi kan sende det til trælasten, så vi kan se, hvad koster det at renovere en lejlighed, for at det kan hænge sammen økonomisk. Og samlet set kan vi faktisk beregne prisen ud, hvad det stort set vil koste at istandsætte en flyttelejlighed. Sådan vi kan lave kontrol, når regningen kommer fra maleren og fra gulvsliberen og rengøringen, og holde det sammen, så vi kan forsvare en flytteafregning. Vi har nogle arealberegninger om vinteren til vinterbekæmpelse, hvor vi skal have udbudt priserne ud til, hvad folk skal have for at rydde sne ud for, hvor store arealerne er.